Cykler sætter farten, og blodtrykket stiger hos bilisten. Atter engang er man havnet bag en flok håbefulde motionister, iført stramt siddende Lycra, som også var for småt sidste år. Man indser Tour de France-blikket i deres øjne. Drømmen lever. Der er investeret formuer i cyklen, inklusiv letvægtspedaler, som vejer 30 gram mindre. Selvom det udefra ser ud som om, at det meste overvægt er placeret på sadlen, må man aldrig gå ned på udstyr. Spurten sættes ind, og sveden pibler frem, mens endorfiner frigives i hobetal. Vinderen ligner en, som har vundet bjergetappen i Tour de France, selvom vi befinder os på en ligegyldig landevej i Nordsjælland. Måske man som den bitre bilist skulle se, om fitnesskortet hjemme i skuffen stadigvæk virker.